Hej så folkens, og velkommen til Mr. Fortunes YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Fortunes. Og whoop fucking whoop, vi skal eddermame spille noget mere Geotruck Simulator 2. I har godt nok taget imod digital trucking rigtig fornemt, i hvert fald mere end hvad jeg kunne sådan set ønske mig. Så derfor, så tænker jeg, at vi fortsætter vores rejse til at være den store magthaver inden for transportindustrien her i Europa, nemlig i Geotruck Simulator 2. Og i sidste episode, der spurgte jeg nemlig om et spørgsmål, og det var, hvad farve skal vores firma sådan blive repræsenteret af? Og I har svaret lige her. Og som I kan se, så er det sådan set blå, der fører. Så whoop fucking whoop. Her har vi lige det skin, som der skal repræsentere min lastbil firma. Og jeg vil ønske at sige, at det bare er et midlertidigt, indtil jeg får kreeret noget andet, fordi at jeg er begyndt at søge lidt op på, hvordan og hvorledes man laver sit eget skin, men nu må vi se, hvad det bliver til. I hvert fald, den her, den må lige gøre det indtil da. Sådan. Men i hvert fald, gutter, skal vi ikke bare se, hvad der er af laster, fordi vi er nemlig i Odense. Jeps, og vi er simpelthen så heldige, fordi der er faktisk en rigtig god tur her. Den giver 261 kroner per kilometer, og den var faktisk kun fra Odense til Hirtshals. Dog så er det noget specialtransport, så vi skal nok have nogle følgebiler med. Skal vi ikke bare se, hvordan og hvorledes det hele det kommer til at gå. Jeps, inden vi kommer alt for godt i gang, så vil jeg godt sige tusind tak til jer, som der sad og så videopremieren på episode 1. Og velkommen tilbage, hvis I var der sidst. Og velkommen til de nye, hvis der er sådan, at der skulle være kommet nogen af dem. Fordi det er altså den måde, jeg vil begynde at uploade det her digital trucking på. Men i hvert fald siden sidst, så har jeg simpelthen krybet til korset. Og jeg har faktisk fundet 3 mods, som jeg installerede med. Allerede nu, så har det altså givet mig lidt problemer, hvilket der, I kan se, det giver mig altså lidt brå hår og sådan noget, men det skulle gerne virke i hvert fald i den her episode, så jeg håber på, at det kommer til at virke fremadrettet, fordi det giver altså spillet lidt ekstra. Men i hvert fald skal vi ikke bare se, hvad det er for noget, vi har. I hvert fald til at starte med, så har jeg lavet The Real Scandinavian Companies, og det vil sige, at i stedet for, at det hedder Vistas og Polar Line og alt sådan noget, og Aria, så hedder det Stena Line, Vestas og Arla simpelthen, og det giver bare spillet lidt mere realisme. Sådan. Det er lidt federe. Derudover så har jeg fået en dansk GPS, og sådan set ikke er en amerikaner, vi sidder og hører på, når det er sådan, vi skal dreje til højre. Så det er jo sådan set fedt nok. Og så tror jeg også, der var et eller andet med nogle trailer også, sådan, så det også ligner det, som I kan se. Stena Line, der står det Stena Line, Vestas står der Vestas, osv. Så er vi sådan set good to go, og vi kender sådan set reglerne. Det har vi jo prøvet før. Den bagerste pilotbil ud først, så den forreste, og så til sidst også, når det er sådan, vi skal lave vognbaneskift. Så whoop whoop, skal vi ikke bare se og få startet det her svin, og se om vi kan trække dem her 45 tons, tror jeg det var. Vi skulle gerne være fremme om 4,5 time, så lad os bare se at komme i gang. Heldigvis så lå... Om 200 meter, drej til venstre. Okay, jeg skal til venstre. Der kunne I så også høre, at den danske GPS, den virker. Men i hvert fald, vi skal til venstre her. Heldigvis så ligger virksomheden tæt på E20 her, så det er jo sådan set lækker nok. Nu skal vi altså lige komme rundt her uden at smadre noget. Jeg tror, at den går. Den er bare meget bred, den last her. Skal det ikke ramme? Skal det ikke ramme autoværnet? Der skete ikke noget, vel? Please sig, der ikke skete noget. Det gjorde der ikke. Ikke endnu. Men det går altså lidt stærkt her, synes jeg. Og den rager jo godt ud, den her. Altså, hvis det er helt rigtigt, så skulle jeg vist have noget rotorblink på. Men det har jeg jo af gode grund ikke. Så det er jo lidt noget møg. Det er en mast der, den kan jeg ikke lide. Nå, politiet er også mødt op, så vi må nok hellere køre lidt ordentligt her. Whoop, whoop. Sådan der. Så nu skal vi bare fortsætte af E20 og over Lillebælt, og så skal vi op af E45, og så skulle det sådan set være slået, den brud der. Jep, så er vi sådan set ved at nærme os Aalborg, tror jeg det er, fordi der er cirka 152 km til Hirtshals.
der er godt nok nogle frakørsler til Randers og Viborg her. Men jeg har faktisk lige lagt mærke til, at jeg har lagt og kørt kun i femte gear, selvom der faktisk er seks gear, både et lavgear og et højgear, så det er lidt noget skidt, så jeg har nok brugt lidt mere brændstof, end hvad jeg havde ønsket mig. Det ligger godt nok også lavt i omdrejninger, men det er jo klart, altså at bruge sjette gear i en fart, der ligner... Der ligner 60 km i timen, det er sådan lidt, altså, ja, jeg ved faktisk ikke, om det har noget at sige, så skarp er jeg altså heller ikke til matematik og motor og sådan noget. Men i hvert fald, lige nu, der får jeg i hvert fald at vide sådan rimelig ofte, at jeg ligger og kører for stærkt af Ursula her, så det er lidt noget hø. Men altså, jeg kan se, mine omdrejninger, der ligger altså i det grønne, så helt skidt, det gør jeg det altså overhovedet ikke, synes jeg i hvert fald. Men nu må vi se. I hvert fald, 135 km tilbage. Det kører bare. Så er vi sådan set ved at være fremme. Jeg kan se pilotbiler, de holder og guider vejen her. Og jeg tror snart, at vores formand der, vores forreste kører, han kører nok bare videre. Og så skal vi sådan set bare til venstre herhen. Det ser ud til, at jeg skal levere den ved færgen, så det kan godt være, at den ikke er helt færdig med at blive transporteret rundt. Så kunne det være, at man kunne tage den igen, og så køre den længere nordpå. Det kunne sådan set være fedt nok at lige få de 80.000 ekstra i bankbogen der. Det kunne sådan set være nice nok. Men i hvert fald, jeg synes, vi har klaret det rigtig godt, har holdt fartgrænserne. Jeg tror kun Ursula, hun har lige påpeget det to gange, at jeg kørte lidt for stærkt. Men sådan er det jo nogle gange. Men i hvert fald, vi skal i hvert fald dreje her. Og det ser ud til, at der bare er fri fra garanteret trafik og alt sådan noget. Så det er lækker nok. Vi drejer stille og roligt. Sådan der. Og kan vide, hvordan så skal afleveres hen. Det ser ud til, at den skal afleveres herovre. Yes, der er i hvert fald mærket af til det herovre. Vi se her, hvis jeg drejer ind her. Må det jo næsten være. Ja, det var det også. Sådan der. Whoop, whoop. Vores første specialtransport er simpelthen leveret. Næsten. Næsten i første hug. Sådan der. Bum. Frakobler der, og så er jeg lidt spændt på at se, hvad den siger. 304 km, 9 timer og 40 minutter, 151,2 liter diesel blev det simpelthen til. Grundbelønning på 77.000, bonus for kompetence plus 2.000, bonus for lang afstand 3.600, så i alt 83.500, og det ser ud til, at vi faktisk kom på niveau 3. Woo! Sådan der, lad os lige prøve at se, hvad vi har her. Altså vi har noget lang afstand, allerede to af dem, men lad os lige få noget farligt gods også op. Jeg tænker lidt noget farklasse 3 med brandbare væsker. Det tror jeg faktisk, der også giver rimelig godt. Ellers, som jeg nævnte i sidste episode, så lang afstand, den er skidegod at få op i op sådan hurtigst muligt, så du får de lange ture, så du kan få nogle penge. Men jeg tror lige, vi skal prøve at spille på lidt flere heste her, nu når der er så kort imellem levels, som der nu er her til at starte med. I hvert fald anvend, og så må vi simpelthen køre med brandbare væsker. Det er sådan set fedt nok. Vi har fået en e-mail. Vi kan hjælpe din virksomhed med at vokse. Og banken har simpelthen bevilget, at jeg kan låne 3,7 millioner. Det er sådan set fedt nok. Så det tror jeg faktisk, vi vil benytte os af. Lad os lige smutte i banken, og så sige, hej med dig, jeg vil gerne låne dem der. Ja, det vil jeg. Fint nok, og så vil jeg faktisk godt betale min lastbil ud her. Ja, sådan der. Og så må vi så låne 746.000 mere, men nu har vi altså 2,98 i gæld her. Så det er sådan set fedt nok. Og så er det så, at jeg tænker, at vi går ind i Garage Manager Aalborg her. Og så opgraderer vi den altså lige en gang. Det er 1,3 million. Ja, hvorfor ikke? Sådan der.
Whoop, whoop. Digital trucking er simpelthen udvidet, så vi har faktisk plads til 3 biler. Ergo, så må vi faktisk også hyre nogle chauffører til at ligge og køre for os. Og det tænker jeg bare, at vi skal have gjort med det once. Jeps, vi har 1 million tilbage, og jeg tror lidt, det her det bliver altså halvdyrt, og det bliver altså... Det bliver lige snævert nok i hvert fald til at have til regninger og sådan noget. Men lad os lige prøve at se, hvis nu vi siger køb. Den her, den vil koste 759.000 at købe. Og jeg tænker bare at købe en standard til at starte med. Og den vil vi gerne have i Aalborg, og den skal være der. OK. Sådan der. Whoopty. Så nu, der gælder det simpelthen om at få en anden trucker til at ligge og køre for mig. Og så må vi se, om det kan løbe rundt stille og roligt. Jeps, vi er simpelthen at finde på jobcenteret, og nu skal vi altså have ansat en chauffør. Der er faktisk kun én. Desværre så har han kun 0,8 i rating. Han har en enkelt hak i lang afstand, og han har noget eksplosiv farlig gods certifikat. Så det er sådan set fedt nok. Han er anmodet om 2693 kroner. Levering plus 77,21 kroner per kilometer. Godt nok en dyr herre, ham Julian her, men der er ikke andre, så vi må tage, hvad vi kan få, og så må vi håbe på, at vi kan lære ham nogle tricks hen ad vejen. Han får i hvert fald en splinter ny Volvo, og det er sådan set også fedt nok, men han var da lidt bedre end ham Josh her, så det skal jeg jo nok være glad for. Men i hvert fald, vi har en pengepunkt på 262.000, plus at vi har 2 lastbiler, der kan ligge og køre omsætning ind til os. Det her, det ser faktisk meget fornuftigt ud. Imens jeg har optaget den her, så har jeg sådan set været inde på min YouTube-kanal og oprettet sådan en afstemning på, hvad for nogle laster jeg sådan set skulle køre med. Problemet har så bare været, at den har faktisk refreshed min order, så det vil sige, at den, som der har fået flest stemme, brandbare væsker, den er der ikke mere. Så derfor så vælger jeg at gå til nummer 2, som er hænger, og det er også en tung last. Det er med torskefiléer fra Aalborg til Esbjerg. Og så tror jeg bare, at lige så snart, at jeg finder en med brandbare væsker, så kører jeg den for ikke at skame jer alt for meget. Jeg beklager selvfølgelig, jeg troede lidt på, at den gemte lasterne, men det gjorde den altså desværre ikke. Så den måde kan jeg altså ikke gøre det på fremadrettet. Men hey, det kan godt være, at jeg spørger om alle mulige andre ting derinde, og ligesom at vi også kører afstemninger på video og sådan noget, så skal vi ikke bare køre med nogle torskefiléer til Esbjerg. Jep, så er vi sådan set ankommet ved Nordic Seafoods i Aalborg, og skal sådan set bare have drejet ind her. Jeps, og jeg kan se, det er nok den, der er lige bagved der, den lange trailer, vi sådan set skal have. Som sagt, det er både en tung last og en lang last, så det er jo sådan set fedt nok. 226 per kilometer. Ikke helt dårligt. Din rejse begynder nu. Så er vi sådan set klar til at komme afsted. Det er en tur på omkring de 3 timer og 48 minutter, så vidt jeg kan se på GPS'en her. Og ja, nu er det altså bare, tror bare det er motorvej på E45 helt ned til E20, og så i stedet for til venstre mod Odense, så skal vi altså bare til højre mod Esbjerg. Nej, så det er jo sådan set, det er jo sådan set cool nok. Men ja, jeg tænker lidt, hvis der er noget, I gerne sådan vil se mere end andet, så tænker jeg lidt på at komme med nogle valgmuligheder op i kartet heroppe. Og jamen, så prøv sådan overall, hvad skal jeg prøve at køre med? Om det skal være noget specialtransport, eller nogle tunglaster, noget farlig gods, eller et eller andet. Der er i hvert fald nogle muligheder op i infokartet, så hvis I vil være så venlige og tryk, så kan vi nemlig få lavet noget content, som I sætter pris på, som man siger. Jeps, det skuer så lige mit øje, at vores sengetid, det er faktisk lige op over, så vidt jeg kan se her. Vi skal i hvert fald, næste bil om 3 timer 48 minutter, og vi er frem om 2 timer 20, så ergo, så kan vi lige tage et hotel i Esbjerg, så det er jo sådan set cool nok.
Lige nu der kører jeg bare med fartpilot på, jeg har sat den på en 80 km i timen, men som I kan se, når jeg går ned ad bakke, så har den lidt svært ved at holde lidt igen, men den lander næsten altid på de 80 km i timen, så det er jo fint nok. Også ligesom når det går op ad bakke her, så kan I også se, at hastigheden den falder drastisk stille og roligt, men lige så snart at den ikke skal arbejde så meget, så fortsætter den simpelthen op på de 80. Det er jo sådan set cool nok. Men i hvert fald stille og roligt, så kører vi bare videre og giver den bare maks gas. Så er vi ved at nå fletningen nede ved Kolding, og der tror jeg næsten snart, vi skal til at holde til højre af, så det er jo sådan set fint nok. Nu er vi ved at køre lidt stærkt igen, så se nu her, trykker på C, og så ligger den på de der 79-80 km i timen. Det er sådan set fedt nok. Lad os se her, Odense og København, det er lige ud, Hamborg, Esbjerg, det er der, vi skal med, så det vil sige, at vi skal dreje fra til højre her lige om lidt, så skal vi bare se at komme i gang. Så er vi ved at være stille og roligt fremme. Der er 16-15 km, og den anslår, at det tager omkring 21 minutter at køre dertil. Du kan i hvert fald se, at Vestas ligger herude af, så vi kommer nok ind i noget industriområde her i nærheden af Esbjerg, så det er jo cool nok. Det jeg sådan set skal have fundet ud af, det er, hvor jeg kan sove henne. Så kan det faktisk være, at vores nye chauffør, han faktisk har chance for at vise, at han dur til noget, fordi så kan jeg lige tage mig 8 timer på øjet, og så give ham lidt tid til at få kørt noget last ind, sådan så vi kan se, at han faktisk er produktiv, og faktisk er den rette mand til stillingen her i digital trucking. Lad os lige prøve at se. Tag fra kørslen. Okay, der er i hvert fald en seng lige her, når man kommer ind i Esbjerg, og vi skal lidt længere ind i Esbjerg for at aflevere, så det er jo sådan set fedt nok. Jungle af trafiklys, vi kan komme ind i her ved havnen på Esbjerg. Det er jo næsten ligesom at køre i Aalborg, det her. Men i hvert fald umiddelbart, så ser det faktisk ud til, at der er et værksted. Og hvor der er et værksted, der plejer der altså også at være en resteplads, man kan sove på. Han er meget træt, min mand her, så jeg tror bare, at det er at skynde os at få afleveret lasten. Fordi om en time og 16 minutter, der skal vi overholde vores hviletid, ellers er der altså bøder og hente. Og det kan vi jo ikke have. Men i hvert fald, det ser ud til, at vi skal virkelig rundt på havnen hernede, kan jeg se. Vi skal dreje hernede og aflevere den ved Stena Line. Og så skal vi sådan set tilbage igen for at sove lige herinde til højre. Så ja, det er jo sådan set godt nok. Drej til venstre. Drej til venstre. Din destination er nu. Så lad os håbe på, at vi kan ramme den. Det var faktisk, det gik faktisk rigtig godt, hvis jeg skulle sige det selv. 240 km, 4 timer, 3 minutter tog det, og 118,7 liter brændstof. 240 km, det er 56.000 kroner for kompetence, 2.000 og trailer manøvrings, lidt XP. Det er sådan set bare lækker nok. Jeps, men vi skal i hvert fald lige have fundet et sted, hvor det er sådan, at vi kan sove, og det var der lige, hvis man kører lidt tilbage her, så jeg vil lige skynde mig at køre derom. Jeg troede virkelig, jeg ville køre galt der. Jeg vil lige skynde mig at køre derom og få en på øjet. Sådan der. Vi lægger os til at sove, og så vågner vi jo nok en gang i nat, tror jeg. Ja, en gang om aftenen. Og Julian, han kører simpelthen 13.000 ind, ser det ud til, og 7.000 ind. Ja, det er da ikke helt dårligt. Men i hvert fald tusind tak for den her gang. Jeg håber på, at vi ses næste gang. Så i hvert fald indtil næste gang, folkens. Hej hej.